Jeg har valgt at analysere The Glass House og grunden rundt om den. The Glass House er bygget af arkitekt Philip Johnson, og det blev bygget tilbage i 1949. Det betyder, at huset er modernistisk præget, det var nemlig tidsperioden, og placeringen den findes i dag i Connecticut, USA. Størrelsen, altså længden er 17 meter, bredden er 10 meter, og højden af bygningen er 3,2 meter. Den består af, eller væggene består i huset af store glasplader. Philip Johnson byggede The Glass House efter inspiration fra tysk glasarkitektur fra 1920'erne. Han kommenterede, "In a glass house, the views of the landscape are its wallpaper", hvor han efterfølgende tilføjede, "I have a very expensive wallpaper". The Glass House ligger på en grund i New Canaan, Connecticut, og Philip Johnson og hans partner David Whitney designede landskabet på grunden og naturen rundt om huset, bestående af græs med træer og stier bestående af grus. De to arkitekter designede og grupperede træerne på grunden, så det blev til en slags udendørs indgang. Men Johnson havde også et andet formål. Han ville prøve at designe landskabet. Han vil nemlig prøve at efterligne landskabsmaleriet The Funeral of Fusin, som ses her, af Nicolas Poussin. Og det her maleri vil han prøve at efterligne, eftersom han specifikt fik det af den første direktør af MoMA, Museum of Modern Art i New York, Alfred Hay Barrett Jr., og det kan man finde altså stadig i huset. Maleriet står i the seating area, altså. Det der er desværre det bedste billede, man kan få af bagsiden, som skulle efterligne maleriet af Nicolas Poussins maleri. Og der skulle være en flod, Riverworm, som tiltræder bag den græssede stigning, som desværre kan være lidt svært at finde. Grunden og ejendommen ligger på af 190.000 kvadratmeter, og under tiden er blevet tilføjet mange bygninger og andre monumenter på grunden, som jeg nu vil gå over. Først byggede Philip Johnson et gæstehus fra 1949 til 1950, altså lige efter jeg var færdig med The Glass House. Ironisk nok synes jeg i hvert fald selv, at det er dækket ind i mursten. Modsat The Glass House, så får man en meget indadvendt og indelukket indtryk af gæstehusets facade. Men når man så ser bagsiden af gæstehuset, så ser man altså 3 store vinduer. Gæstehuset hedder The Brick House og ligger, som man kan se på billedet, lige ved siden af The Glass House. I 1962 byggede Philip Johnson en pavillon ved dammen vest for The Glass House. Denne dam er en menneskeskabt dam. Pavillonen består af præfabrikerede betonbuer, som han var inspireret fra Walter Gropius arkitektoniske idéer. Pavillonen brugte Philip Johnson som et udforskningssted til hans idéer. I 1965 blev der også bygget en bunker nord for The Glass House, som skulle være til et galleri. Galleriet skulle indeholde store modernistiske malerier og kunst, som Philip Johnson og David Whitney havde samlet på gennem hele deres liv. Og værkerne i galleriet er af Frank Stella, Andy Warhol, Robert Rauschenberg, David Saleh, Cindy Sherman og Julian Schnabel. Det kan være lidt svært at se, men toppen af den store indgang til galleriet består af et lavt brystværn, som man kan se her. Og det består af 3 cirkler i forskellige størrelser. Og det afspejler altså den indvendige plan for galleriet, som netop er at inddele galleriet i 3 rum, så der kan opbevares flere værker og malerier. Og der er i alt opbevaret 42 værker i galleriet. I 1970 tilføjede Philip Johnson et skulpturgalleri på grunden, som var inspireret af de græske øer med deres hvide bygninger og mange trapper. Glastaget viser et komplekst mønster af lys og skygge under solrige forhold, som giver et fantastisk lys i bygningen. Og Philip Johnson var selv så vild med bygningen, at han overvejede at flytte ind, men tilføjede, hvor skulle jeg så stille mine skulpturer?
I 1980 blev der bygget et bibliotek, hvor der kunne arbejdes og studeres syd for The Glass House, det er altså det vi ser her, som Philip Johnson brugte til at samle idéer og arkitektur. I 1982 blev The Ghost House bygget, som reelt set egentlig bare er et bur med form og størrelse af et hus, men uden indhold. Buret er dækket af grene og rødder og blade, som man jo kan se har lagt sig ovenpå som et slags tag. Derudover kan det tilføjes, at buret står på en sten fra 1900-tallet. I 1985 blev der tilføjet et monument, som var navngivet efter en af Philip Johnsons tætte venner, Lincoln Kirstein. Det er et tårn, som er omkring 9 meter højt. Det hedder Monument of Lincoln Kirstein. Johnson fortalte, at han ofte besteg monumentet, som består af trapper, og han kaldte det Stairway to Nowhere. Andelen af trinene er designet til at skabe en følelse af ubalance, og monumentet er i overensstemmelse med hans holdning til safe danger. På toppen af monumentet skulle der efter sigende være en inskription, men Philip Johnson nægter at fortælle, hvad der står, og mener altså, at folk selv skulle gå op og læse det. Sidste ting, der er blevet tilføjet på grunden, var i 1995. Der er The Gatehouse, som også er kaldt Der Monster, altså monstret. Inspirationen til bygningen kom fra et design til et museum i Dresden, Tyskland, af kunstneren Frank Stella. Den tyske ekspressionist Hermann Finsterlin var også en kilde til inspiration, og han var kendt for sin design, der strakte grænserne for arkitektonisk form. Johnson opkaldte bygningen monstret, fordi han følte den kvalitet, at bygningen havde den kvalitet af en levende ting. Fra et satellit, jamen, så ser altså hele grunden sådan her ud, og der kan vi altså se, at skulpturen og painting gallery ligger nord i hele grunden, og syd ligger The Monster og studiet, og The Ghost House gemmer sig inde i noget skov. Og her vest for, jamen der ser vi altså, hvor pavillonen ligger ved den menneskeskabte dam, og lige ved siden af står altså Monument of Lincoln Kirstein. Og inde i midten, centreret ved siden af The Brick House, gæstehuset, jamen der ligger altså The Glass House, som jeg nu vil vende tilbage til. Philip Johnson sagde, at The Glass House bedst skal forstås som en pavillon til visning af det omgivende landskab. De 4 ydervægge har en centralt placeret glasdør til at åbne landskabet. Philip Johnson selv, som man kan se til højre, boede i huset fra 1949 til sin død i 2005. Indretningen i huset har ikke ændret sig siden det oprindelige design i 1949, og alle møblerne kom fra Johnsons New York-lejlighed, som er designet i 1930 af Mies van der Rohe. The Glass House er en fantastisk bolig, for udover at væggene består af glas, indeholder huset køkken, spisestue, opholdsstue, badeværelse og soveværelse. Men hold nu fast, der er ingen vægge i bygningen. Rum, som alle består af vægge, valgte Johnson at gøre til ét. Selvom stilen i huset er modernistisk præget, har Johnson noteret, at opsætningen kunne være fra et kolonialt hjem, og det er altså en populær indretningsstil i USA. Det område i huset, der giver mest privatliv, er soveværelset. Det er adskilt fra stuen af en række indbyggede opbevaringsskabe. I dag er åben rum og gulvplan almindeligt, men tilbage i 1949, da The Glass House stod færdigt, var det meget usædvanligt. Derudover fylder en stor pejs omkring opholdsstuen meget af rummet, og det kan man altså se her. Nu vil jeg gå over en kort og hurtig analyse af The Glass House. The Glass House funktion, det er altså en bolig bestående af et rum, omgivet af landskaber, som skal være rummets vægge og give følelsen af, at man bor og er en del af naturen. Jeg vil helt klart sige, at det er en repræsentativ bolig, men som også som Philip Johnson også har arbejdet med funktionelt i det, at det kun består af et rum. Glasdørene er adgangsvejen ind til landskaberne og ud mod naturen.
The Glass House er placeret midt på grunden og er centreret for alle seværdighederne, og det er også den største eftertrækning, når folk besøger grunden. Bygningen er lavet til at spille sammen med omgivelser, og Phil Johnson forklarede selv: "The Glass House started because of the land that was there. That was my hardest job by far. I worked for 3 or 4 years throwing out ideas, and it was all conditioned by the landscape itself." Materiale, overflade og lys. Jamen, altså bygningen består af glasvægge, som er sat sammen med en sort ramme og et sort tag. Og facaden og bygningens firkantede form er meget enkel og glat. Farverne udefra og inde i bygningen er farver, der jeg i hvert fald selv synes falder i ens med naturen. Der er ikke nogen skrigfarver at finde. Mere træfarvede og måske efterårsfarver, som man kan se på billedet her, altså brune, som godt kunne ligne noget fra bark på et træ, og nogle mere hvidlige farver. Der er altså ikke nogen skrigfarver. Og det eneste, der rigtig springer ud af alle farver, det er nok den sorte ramme på taget og udenfra på bygningen. Bygningen er fyldt med lys, eftersom glasvæggene lader alt lys fra solen trænge ind i rummet, og også fra alle sider. Det overordnede indtryk af facaden er lethed, ro, orden og åbenhed. Der findes både lodrette og vandrette facader i linjer i facaden, som man kan se her. Bygningen består af en symmetrisk geometrisk form, og vinduerne er integreret i bygningen, eftersom vinduerne i princippet er væggene. The Glass House er præget af modernistisk arkitektur, på grund af de rene linjer, selve enkelheden af hele bygningen og den geometriske form.